følgende vil vi gerne præsentere idrætsportefølje, som er lavet af Agnat Kruse, Katrine Jørgensen og Anna Bjerlundsen. Vi kommer ind på de 4 kompetenceområder. Vores tema er differentiering, og vores problemstilling er, hvordan kan man som lærer differentiere idrætsundervisning for at inkludere alle elever. Det første kompetenceområde handler om elevers kropslige muligheder og alsidighed. Her kommer jeg ind på dans og udtryk samt redskabsgymnastik. Det første model handler om opbygning af dans og udtryk i folkeskolen. Vi har det første emne, forstå dans. Det handler om dansanalyse og musikforståelse. Så har vi noget om at skabe dans. Her handler det om at udvikle idéer og bevægelser, samt skabe koreografi og udtryk. Og til sidst udøve dans. Og det handler om at lære og udføre bevægelser alene og sammen med andre, samt øve kvalitet og alsidighed. Jeg vil gerne fokusere på dansehjulet, som består af 4 områder: dynamik, relation, rum, bevægelse og form. Det vil jeg gerne relatere til vores video. Når vi snakker om det første område, dynamik, hvor vi både hurtige og langsomme bevægelser samt skal vi opretholde stabilitet ved at lave en lille spænding med relation. Vi danser alene, i gruppe, alle sammen, synkron, kanon, og så har vi en solo optræden. Der er højt niveau primært, men ved at bøje i hofterne, kommer vi også på det mellemste niveau. Retning, det er til side, frem, med ansigt mod hinanden, samt vi har også rotationer. Placering, vi er placeret på lige linje, og så skifter vi til den anden lige linje. Bevægelser, det er trin, drejninger, hop og sving. Sådan. Det næste stadig kompetenceområde nummer 1, der handler om bevægelsesanalyse af kraftspring. Når man laver kraftspring, er der følgende fokuspunkter: tilløb, forhop, afsæt, armafsæt, svævefæsten samt landing. Her kan vi se en video med kraftspring. Ved kraftspring bruger vi forskellige muskelgrupper, og ved de forskellige bevægelser aktiverer vi forskellige muskelgrupper. Når armen svinges frem og op, er det så forreste del af deltamusklen og den store brystmuskel. Når afsætsbenet løftes frem og op, er det så hoftebøjeren, vi bruger. Når man afsætter, så er det afsætsmuskulaturen, det vil sige den fine hoved, knæstræk og den store sædemuskel samt lægmuskel. Når svingbenet svinges op, er det den store sædemuskel. Når benet holdes strakt, er det den firehudede knæstrækker samt lægmusklerne. Når kroppen holdes spændt i bananformen, det vil sige, at man er i svævefasen, så er det den lange rygstrækker, sædemusklerne, og så har vi en lille spænding i den lille mavemuskel. Når armene holdes strakt, er det den trehovedede armstrækker, muskler omkring skulderledet. Når vi lander, så er det igen afsætsmuskulatur. I kompetenceområde 2, elevers udvikling og læring i og gennem idræt, vil vi komme ind på boldspil og de muskelgrupper, der bliver brugt i det boldspil, vi har valgt, samt komme ind på den artikel om sundhedsideologien har fået frit løb i folkeskolen. Vi har brugt badminton som boldspil, og i overkroppen bruger man i badminton blandt andet deltoideus, som er din skuldermuskel, triceps, pectoralis, som obliquus externus.
Det bliver brugt, når du slår til en bold. Det vil sige, at du også laver en rotation. Dine mavemuskler, dine sidemavemuskler vil blive brugt. I forhold til benmusklerne, så løber du meget rundt, og der bliver lavet hurtige sideskift. Så de gluteus maximus medius bliver brugt rigtig meget, når du skifter højre mod venstre og frem og tilbage. Samt når du hopper, bruger du quadriceps og hamstringmusklen. Inden for spilhjulet, som man også kan se på modellen, er boldspillet bygget op i 6 dele. Hver 6 del er sin egen, men kan ændres på, hvis du har lyst til at lave om på enten regler, deltager, banen, bolden, målet eller andet. Det gode ved det er, at du justerer i forhold til, hvis der er noget, du synes ikke fungerer, eller noget, du tænker skal ændres, så alle kan være med. I forhold til artiklen, som hedder Sundhedsideologien har fået frit løb i folkeskolen, som er skrevet af Pernille Almund, undrer hun sig over en kampagne, som Arne har lavet i forhold til, hvordan de ser sundhedsbegrebet. Hun undrer sig over, hvordan børnene ikke er taget med i betragtning i, hvordan deres hjem er, hvordan deres fysiske udfoldelse er i hverdagen, men altså i deres miljø, hvordan familien og sociale baggrund er. Artiklen eller kampagnen har bare haft ind i at gøre med, hvordan børnene med afkrydsning fungerer i forhold til hvor meget de motionerer og hvordan de lever sundt. I kompetenceområde 3 vil vi komme ind på noget motorik og vores studieprodukt 2. Vi har lært om motorik, kan deles kort sagt op i grovmotorik, som er de store muskelgrupper, når eleverne f.eks. ruller, kryber, går eller hopper osv. Og så er der finmotorik, det er de små muskelgrupper, det er f.eks. foden, øjet og munden. Og vores studieprodukt 2 handler om, at vi har været ude og observere en klasse på en skole, og vi har observeret deres idrætsundervisning, hvor de skulle lave noget opvarmning, længdespring og nogle øvelser i at kaste og gribe. Vi har så fokuseret på elev M, som klarer sig fint inden for grovmotorikken, med at han kan hoppe og løbe. Men han har det så svært med finmotorikken, da han har svært ved at lave sprællemand og sidehop. Derfor giver han sådan hurtigt op. Derfor har vi tænkt på, at for at hjælpe ham, skulle han lave en aktivitet, som vi kalder dødbold. Og det handler om, at alle elever spiller om en bold, og når man så bliver ramt af den her bold, så er man død, og for at blive levende igen, skal man første omgang lave 10 skihop, anden gang laver man 10 sprællemand, 3 gange laver man 5 af hver, og 4. gang starter man forfra. Det betyder, at den her aktivitet for M lave de øvelser, han ikke kunne lave før. Ulempen ved den her så aktivitet er, at der er ikke nogen, der kan kontrollere ham. I kompetenceområde 4 inden for idrættens værdier og kultur vil vi lave en konfigurationsanalyse, og det er i forhold til støvledansen, hvor at vi har tid, hvor selve dansen tager 3 minutter, og den inddeles så i de forskellige segmenter, der gentages og varieres. Rummet er selve hallen. Relationer, det er, hvordan vi arbejder i forhold til hinanden, og der arbejder vi meget i forhold til hinanden, hvor energien jo også er meget let og glædesfuld, vi kalder det lidt fjollet, meget social og hyggelig. Selve dansen har en objektivitering, der bryder lidt normen og sin egen. Det gør muligt for, at man kan være kreativ og skabe sin egen identitet i selve dansen. Fordi selve sangen og dansen er meget åben, og det vil sige, at man kan selv skabe det, man har lyst til.
Så har vi vores tema som differentiering og vores problemstilling. Hvordan kan man som lærer differentiere idrætsundervisning for at inkludere alle elever?